Vi er taget til det bakkebløde Himmerland, og lige her midt i Himmerland, der ligger landsbyen Suldrup. Og bagved mig, der er Suldrup Kirke, der stammer helt tilbage fra 1100-tallet. År ud og år ind, i godt og vel 1000 år, der er folk kommet i kirken for at høre, hvad præsten har at sige. Vi har samme formål i dag, og jeg skal høre den lokale præst, Lene Højland Laursen, om, hvad hun vil prædike om på søndag. For det her, det er præstens værksted. Velkommen til. Lene, tak fordi vi endnu en gang må komme og besøge dig i din smukke kirke. Selv tak. Og når vi snakker lidt udenom, så inden vi begynder med teksten, det kan vi også gøre i dag. Du kunne måske lige prøve at fortælle, hvor stort er de to byer, du har som sogn? De er Suldrup. Der bor ca. 1500 i Suldrup sogn og 750 i Sønderup sogn. Og til dem, der måske ikke er så gode til geografi, hvad er den nærmeste større by? Den nærmeste større by, det er Støvring. Det er Støvring? Ja. Så vi er lige syd for Aalborg og lidt mere syd på. Ja. Det er vi, ja. Og vi skal snakke med dig om din prædiken på søndag. Hvad er det for en tekst, vi møder der? På søndag der skal vi på besøg sammen med Jesus hos Martha og Maria. Jesus han er på vandring og går ind i en landsby og går ind og besøger Martha og Maria. Og da han kommer ind ad døren hos dem, der går Martha i gang med at gøre klar til besøg. Hun går i køkkenet og varter op, men Maria, hun sætter sig for Jesu fødder og lytter efter, hvad han siger. Martha, hun går ud i køkkenet og bliver gal over det og kommer hen til Jesus og beder ham om at sige til sin søster, at hun skal komme ud og hjælpe. Og Jesus siger til Martha, at det sådan set er Maria, der har valgt den gode del. Og hvad er det, der er på færde i sådan en speciel tekst? Ja, det er jo sådan to typer, der på mange måder males op for os. Så der går også sådan lidt, hvem holder du med i teksten, eller hvem ligner du mest? Hvad kan du mest genkende i den? Hvis jeg sådan skal vende indad mod mig selv, så er jeg helt klart en Martha. Hvis det var mig, der fik besøg af Jesus den dag, så ville jeg også gå i køkkenet og begynde at rette an og gøre ved. Og jeg ville også helt sikkert gå og blive en lille smule irriteret over, at jeg gik derude alene, og at der ikke var nogen, der hjalp til med det. Så jeg kunne også sagtens være den, der sådan lidt surt kom til at bede om, da der ikke var nogen, der hjalp til med det derude. Så det er også en tekst, hvor man kan identificere sig lidt med de to personer, som ja, det er det helt bestemt. Det er det helt bestemt. Og jeg tror nu, det er selvfølgelig stillet meget stereotypt op, men jeg tror, at vi både sådan bærer en Martha og Maria med os, og sådan lidt en blanding af det hele, og det tror jeg egentlig er meget godt. Så i din prædiken, der vil du dvæle lidt ved hver af personerne? Eller ja, det vil jeg, det vil jeg. Der er jo ingen tvivl om, at Martha, hun ligesom bliver skurken i teksten. Det er, så er det ikke hende, så godt, der, at du holder med hende? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Men tværtimod vil jeg også godt tage hende lidt i forsvar, fordi hvis nu verden kun bestod af Maria, der altid bare satte sig ned og ikke gjorde noget, så ville verden jo også hurtigt gå i stå. Den her tekst, vi har med at gøre på søndag, den står i det nye testamente lige efter beretningen om den barmhjertige samaritaner, som slutter med, så går du ud og gør lige så. Så der er jo også masser af opfordringer i Bibelen på, at vi skal handle og ikke bare sætte os ned med hænderne i skødet, men gøre noget. Altså Martha-figuren kan folk måske godt ikke genkende til, og måske den kvindelige del af menigheden. Ja. Men hvad er det egentlig, Maria hun gør? Altså Martha, hun laver mad, det kan jeg godt forstå, men hvad er det, Maria hun helt præcis gør? Maria hun sætter sig ned ved Jesu fødder og lytter til hans ord. Og det er den gode del, måske ubekymretheden i, at hun lader besøg være besøg og bare er til stede. Men, så måske ubekymretheden, men først og fremmest, at hun vælger Jesus og vælger at lytte til hans ord. Og hvordan, altså hvis vi skal oversætte det til noget nutidigt, så kan vi godt oversætte Martha nogenlunde sådan direkte. Hun er en, der laver mad og tager sig af gæsten. Ja. Hvad er Maria så? Jamen, så kan man måske sige helt praktisk, at Maria kan vi lære at sætte os ned og lytte til Guds ord. Altså, at vi i al vores fortravlighed også har brug for at sætte os ned og slå ørerne ud. Det lyder lidt gammeldags, gør det ikke det? Jo, det gør det måske.
Men er det så her i kirken, når de kommer på søndag? At vi er gammeldags. Ja, og lytter til Guds ord. Det er vi altid i kirken. Eller er det, altså jeg tænker, Guds ord, hvor finder man så det? Jamen det finder man da blandt andet i kirken, eller ved at læse sin bibel, eller ved ligesom at søge det på forskellige vis. Ja. Fordi det er de færreste, der trods alt får besøg af Jesus, altså på den måde, som de to søstre gør. Ja, ja. Er der også lidt misundelse i det her, at det er to søstre? Det tror jeg da bestemt, der er. Det tror jeg bestemt, der er. Det lagde jeg også i det, ja. Og din pointe til på søndag, det er simpelthen at komme i kirken og lytte til Guds ord. Ja, altså lyt efter Guds ord. Hør efter Jesus og også ubekymretheden selvfølgelig. Altså lad være med at bekymre dig så meget over de der daglige ting og panderne ude i køkkenet. Altså lad det være og tage dagen, som den kommer. Så befinder vi os jo også midt i den her tid, der bliver kaldt høsttiden, hvor der bliver høstet, og hvis det ikke er i hus og så videre. Men det gør der lige nu på markerne ude omkring os. Ja. Både Sønderup og Suldrup er jo stadig sovne, der sådan har landpræg og store landbrug omkring sig. Og på den måde så betyder høsten også stadigvæk rigtig meget i vores sovne. Vi har tre høstgudstjenester. Vi har en her i Suldrup Kirke, så har vi to i Sønderup Kirke i år, en almindelig søndagsgudstjeneste, og så har vi en særligt, hvor vores plejehjem bliver indbudt til kirken og holder høstgudstjeneste der. Og giver det mening stadigvæk at holde høstgudstjeneste? Ja, det gør det. Ja. Det gør det. Og det er også stadig sådan en gudstjeneste, der fra gammel skik der er tradition for, at mange sådan ligesom bærer med til, at der er nogen, der hjælper til med at pynte kirken. Der er måske konfirmander med, der går i optog med nogle ting. Vi har også to forskellige voksenkor, der er med til de forskellige høstgudstjenester. Så det er så vi har også altid noget kaffe eller noget frokost bagefter. Så det er sådan gudstjenester, der stadig har noget særligt i sig. Og dem, der kommer, er det så landmændene også? Altså dem, der faktisk har høstet? Det er det både, og så er det selvfølgelig også dem, der normalvis kunne finde på at komme en søndag. Men jeg synes, landmand eller ej, så har man jo alligevel god gavn af at blive mindet om det, der ligger i at holde høst i kirken. Altså, at vi siger Gud tak for alt det, vi får. Og det er jo ikke bare kun majs eller korn på markerne, men alt det, vi overhovedet får af stort og småt i vores liv. Og hvis man så skulle holde høstprædiken, eller hvad man gør over den her tekst med Martha og Maria, hvordan kunne den så bruges ind i den sammenhæng? Jamen, så kunne man selvfølgelig knytte an til det med ubekymretheden, altså at lade noget af dagligdagen være og huske at stands op og sige tak for alt det, der er vores og alt det, vi får fra Gud. Og hvad, altså, det lyder måske forkert, men hvad er resultatet så bagefter, kan man sige, når man har siddet der som Maria og lyttet til Guds ord og sagt tak for høsten og frem og tilbage? Mm. Hvad sker der så? Jamen, jeg ved ikke, om det skal have et resultat. Jeg tror bare, det er vigtigt at få sagt Gud tak, ikke kun for Guds skyld, men også for ens egen skyld, at man sådan ligesom får fokus det rette sted hen. Det kan man måske godt glemme også, når det hele bare går derud af, og alt går godt, at sådan ligesom stands op og ret blikket det rigtige sted hen, og ligesom besinde sig på, hvad der ligger bag. Og hvis høsten er gået dårligt, så er det jo ikke særligt. Nu er det vist ikke så galt i år, men Nej, det er det jo nogle år. Ja, det er det. Det er det, men der har dog stadig været høst. Takker man så stadigvæk, eller siger man, ja, det gør man. Kunne vi ikke gøre det lidt bedre, eller hvordan? Man springer ikke over høst, og det er der hvert år, trods alt. Ja. Og høsttiden er jo også sådan en tid med rigtig mange med skikke og traditioner, også hvor man ser tilbage, måske også på ens eget liv, når vi er på plejehjemmet og synger nogle af høstens salmer og sange der, så kan man jo mærke, at det er en tid, der egentlig har betydet rigtig meget for rigtig mange mennesker. Også på en tid, hvor man måske høstede anderledes, end vi gjorde i dag, og hvor det måske også var en mere fælles ting, det der med at høste, at først så mødtes vi og brugte alle vores kræfter henne på din mark, og så mødtes vi bagefter henne på min mark, og så hjalp vi hinanden. Så det er også sådan en tid, som mange ældre mennesker egentlig har rigtig gode minder fra, også selvom at det var hårdt arbejde.
Så de minder og de oplevelser, dem bærer man jo også med sig til en høstgudstjeneste, selvom den sker i dag, og siger tak for det, der har været med hele ens liv, ikke bare det, man lige har fået nu. Men det her aspekt med at sige tak, det er måske også den ældre generation, der kan genkende til det. Ja. Det har jo også noget at gøre med, at det er Gud, der giver høsten, ikke? Og hvis det går dårligt, jo, så kan det være, at han vil sige en noget, eller hvordan man skal have kontakten i orden op til for at få en god høst. Ja, det kan man sige, det kan man sige. Men ellers så tror jeg også, det handler om, at det bare er nemmere at se, altså både sådan taknemmeligheden og også sådan at se sit liv i perspektiv, har jo noget med alder at gøre, at det er ligesom nemmere, når man er 60, når man er 20. Hvad så med den unge, belånte landmand på et par 30? Tænker han så også stadigvæk, at det er da dejligt, at Gud han giver os tørvejr, og lader det regne lige så høsten bliver dejlig, eller hvordan? Det er ikke sikkert, han gør, for det er jo svære kår, landbruget har nu om dagen. Så kan du se, altså kan du simpelthen se, at der er færre yngre landmænd i forhold til ældre landmænd, der kommer, eller hvordan? Nej, det synes jeg egentlig ikke, jeg kan. Det synes jeg egentlig ikke, jeg kan, fordi der er alligevel, de har alligevel samme aspekt med sig. De har det med der, ja, med det sig synes sammen, jeg. Alle sammen. Det synes jeg, ja. Ja. Så lydhørheden er der. Ja, ja. Og når man kan høste i sit eget liv også, hvis det går godt, eller hvordan og hvorledes? Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Det er der sådan, over den brede kamp, alt hvad vi får er godt i vores liv, vi ligesom besinder os på og takker for i høsttiden. Så det er ikke kun det, vi slæber ind fra markerne, men det er ligesom alt godt. Som vi jo også synger i en af høsttidens salmer, at alle gode gaver kommer ovenned. Så tak dig Gud, og priser Gud for hans kærlighed. Så det er ligesom alt, hvad vi bærer med os. Sådan her til sidst, der kunne det måske være spændende. Nu sagde du, at du var mest Martha. I sådan et travlt præsteliv, hvor der jo også er en masse praktiske opgaver, altså er der tid til at lytte til Guds ord også, eller får du tid til det? Det er der, og det skal der være tid til, ja. Men selvfølgelig er det som så meget andet et valg, at den tid skal tages, for at det bliver til noget. Og hvordan gør du det sådan rent praktisk i en travl hverdag? Altså har du lige 5 minutter til Gud hver morgen, eller hvordan? Jeg har ikke sådan et fast system i det, men jeg tager mig tid til at læse min Bibel. Så det er noget, der kommer helt naturligt, men der er ikke sådan noget fast system i det. Hvordan så, når du skal stå på prædikestolen? Altså, hører du det så som Guds ord, når du sidder og forbereder dig, eller tænker du, nu skal jeg finde på et eller andet at sige, eller hvordan fungerer det? Nej, jeg tænker da, hvor Herre er i høj grad er med i det, ja. Det handler ikke om mig. Det handler om Gud, og det handler om at forkynde det glædelige budskab, der er med ham. Jeg tænker sådan, altså om teksterne kan blive ved med at sige dig noget nyt, eller altså. Ja, det synes jeg. Selvfølgelig er der altid noget, der er sjovere at prædike over end noget andet, eller noget, der falder en lettere end andet, men det er jo heller ikke alt her i livet, der skal være let, og der er også en god udfordring i at sidde med noget, der faktisk kan være lidt besværligt. Lene, du skal have tusind tak for dine tanker også til den kommende søndag. Altså jer, der sidder derhjemme, der kan jeg sige, at vi er tilbage i næste uge her i Suldrup Kirke. Men inden vi slutter helt, der vil jeg lige bede dig om at læse en kort bid af søndagens tekst. Ja. Martha, Martha, du gør dig bekymringer og er urolig for mange ting, men et er fornødent. Maria har valgt den gode del, og den skal ikke tages fra hende.